Velkommen til. Vi har familie søndag, og hvis alle børnene lige vil komme herop. Alle børnene. Ja. Vi er alle sammen Jesu børn. Ja, vi er alle sammen Jesu børn. Så. Ja, du må også gerne komme herop. Så skal I lige vil tage nogle af dem her. I har jo selv lavet nogle af dem. Hvad? Mangler vi en? Hvem er det? Åh, ja. Han får lov til at blive sittende, han er så ung. Kan du ikke komme herover, Simon? Så drejer vi lige den her lidt. Så fortæller vi lige lidt om børnekirken her. Hvis I kigger derud, fordi det er ikke mig, I skal kigge på, det er alle de søde mennesker, der sidder. Vi har jo haft lidt forskelligt i børnekirken, men her på det sidste, der har vi haft som Guds fulde rustning. Og en af de ting, de har lavet, det er faktisk Christoffersen her. Jeg låner lidt den her. Vi har lavet nogle hjælpe, og vi har lavet nogle skjolde. Dem har jeg der. Men jeg vil godt have, at I lige læser op. Jeg har givet jer en lille sadel, to af jer, som I har ladet ligge nede på bordet. Vil I lige hente den? Så jeg tænker, hvis I lige på skift vil læse det op, nummer 1, og så nummer 2, og så bagefter, så stiller jeg lige nogle spørgsmål, og så kan vi lige snakke lidt om børnekirken for. Nej, jeg har den der, det er rigtigt. Nå, ja, jamen det gør vi lige. Kan I lige sende den her? Pi, du skal starte med at læse op. Og så kan du give den til Thomas bagefter. Jeg tror, den er tændt. Er den tændt? Guds fulde rustning. I øvrigt, vær stærke i Herren og i hans mægtige styrke. I fører jer Guds fulde rustning, så I kan holde stand mod djævelens snigeløb. Til for os står kampen ikke mod kød og blod, men mod myndigheder og magter, mod verdensherskerne i dette mørke, mod ondskabens åndemagter i himmelrummet. Tag derfor Guds fulde rustning på, for at I kan stå imod på denne onde dag, overvinde alt og bestå. Så stå der fast, spænd sandhed som bælte om lænden, og ifør jer retfærdighed som brynje, og tag som sko på fødderne villighed til at gå med frelsens evangelium. Jeg vil lige få en lille klapsatten lige, fordi det var faktisk rigtig godt. Så prøv at, så har vi jo lavet de her, så har vi jo lavet de her fine skjold, og vi har lavet nogle hjelme, og så har vi fået nogle skrifter der, så dem får børnene i sådan en lille fin en. Frelsens hjelm. Så vi har fået sådan nogle fine skriftsteder, som de kan få med hjem. Og så kan de gemme dem, og så kan de lige se dem. Men vi har hørt om Guds fulde rustning, så jeg tænker, er I klar? Hvor klar er I? Meget klar. Det ved jeg ikke, nej, fordi du ved ikke helt, hvad du er klar til, men du er klar. Ja. Så hvis jeg nu siger, jamen vi kan starte herovre simpelthen. Prøv at, hvis jeg nu siger til dig, hvad er sandhedens bælte? Hvad vil du så tro, det er? Er det noget med at sige sandhed, måske? Ja. Hvad får man nu af at sige sandheden? Jeg overrasker dig lidt, jeg ved det godt. Det ved jeg ikke. Du var her heller ikke lige her. Men jeg tænker, at det er noget med, at man bevarer venskaber, fordi man måske altid siger sandheden. Ja. Det er også altid rart, hvis man siger sandheden til sin mor og far. Ja. Og det er godt. Det er godt, simpelthen. Så er der noget med retfærdighed som brynje. Hvad betyder det? Skal jeg prøve her? Hvad tænker du, det betyder? Hvad var det? Retfærdighed. Når man gør noget rigtigt. Er det så godt? Ja. Ja. For det meste. For det meste? Jamen, det gør ikke noget. Man kan ikke svare forkert. Vi har bare lige lidt sjov her. Okay. Så har vi villighedens sko. Hvad tænker du, det er? Når man har nogle... Nogle sko, der gerne vil noget. Er det godt at løbe ud og gøre noget? Ja. Ja, det kan vi godt blive enige om, vi gør. Løber du nogle gange? Ja. Okay. For det meste. For det meste, så løber du? Ja. Okay. Så har vi troens skjold. Den står du med der. Hvis man nu har et skjold, hvad er det så godt for? Det er godt for, at man ikke bliver ramt. Det er nemlig rigtigt. Men det er jo ramt af farlige pile. Ja, og hvis
Og hvis, hvis man er tæt på at blive beskudt, så kan man lige sætte den foran. Det er rigtigt, ja. Så har vi frelsens hjelmpil. Hvad er det? Udover at den ser lidt mystisk ud. Hvad er frelsens hjelm så? Det er en hjelm, der frelser os. Okay, er det godt? Har du frelsens hjelm? Ja. Okay, det er godt. Den er bare usynlig lige nu. Okay, okay. Så har vi en sidste. Skal vi lige teste, om de kan gøre det bedre dernede, de voksne? Ja. Vi tager lige den sidste hernede. Ej, spørg Elisabeth. Ja, det var trivligt. Hun var en af gudsbørn. Ånden svær. Hvad er det? Det er at kunne stå imod med Jesu ord. Amen. Godt, Elisabeth. Kan vi ikke lige sige tak til alle vores dejlige børn, fordi de er simpelthen fantastiske, at de gør det. Så må I godt sætte jer ned igen. I er ikke helt fritaget, men I må godt sætte jer ned igen. I må godt tage dem, der er med ned, hvis I vil, men det må I selv. Fjerner lige noget af det her. Så har jeg lige en ting. Jeg har taget dem her med. Jeg har taget dem her med. Vi skal snakke lidt om. Nej, jeg siger lige undskyld lige et øjeblik. Jeg sætter dem på bordet. Det gjorde du også i går. Det gjorde jeg også i går, der satte jeg også skolen. Vi skal høre lidt om en af... Vi skal høre lidt om en af delene fra Guds fulde rustning. Er der en af børnene, der vil komme med et forslag til, hvad det er? Hvad siger du? Nej, ikke alligevel! Ja. Hvad siger du, Pi? Villighedens sko. Det er rigtigt. Du er ikke bare. Tag som sko på fødderne villighed til at gå med fredens evangelium. Det er en oversættelse fra 1992. Så den tager vi lige. Prøv at se. Vi gør lige sådan her. Villighed til at gå ud med Jesu budskab. Så er der en anden oversættelse. Den er fra 1917. Fødderne forbundne med kampberedthed for fredens evangelium. Kampberedthed. Det er et godt ord. Man kan næsten ikke engang slå det op på Google med kampberedthed. Vi skal ikke bare være villige til at gå ud med Guds ord. Vi skal også være villige til at gå ud og kæmpe for Guds ord. Og jeg tænker, det er bestemt værd at kæmpe for Guds ord. Det tror jeg godt, vi lige kan række hånden i vejret og sige tak for. Men så sker det jo så, når vi har de her sko på, så er det bare ikke så nemt. Vi forsøger på at gå ud med Guds ord, og så, så kan det godt knive lidt, fordi at, så står man der, jeg bliver lidt generet måske. Har I nogensinde været generet over i skolen? Har I prøvet det? Når man skal sige noget, så bliver man sådan, ved ikke helt. Og så siger man, hjælp mig Gud, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal gøre det her. Så her den anden dag på mit arbejde, der fik jeg har lidt arvet en sæd med opgaver på, som jeg skal lave færdig. Så det er alt muligt med at hænge skilte op på toiletterne, og hænge tavler op og gøre rent i hjørnerne og sådan noget. Så det får jeg lov til. Det lyder meget nemt, synes I ikke det? Eller hvad? Så kommer en af opgaverne, det var, jeg skulle jo gøre en af de opgaver, der hedder, jeg skulle hænge tavler op, stod der. Så jeg var så op, jeg havde en kollega, der skulle hjælpe mig den dag, så jeg var lidt heldig med det. Ham havde jeg sendt ned, og skulle lave en anden. Så jeg kommer op og skal hænge tavler op om på kontoret. Og jeg tænker, hvor kan det være? Den er dog 3,5 meter lang. Så den når herfra og så over til den anden side. Den er lavet ud af metal, og den er cirka så høj her. Og jeg kan ikke løfte den. Så det tænker jeg, det er altså ikke lige så godt. Jeg begyndte sådan set allerede for dårlige nerver, da jeg så den. Så var jeg henne lige og gør sådan her. Det lød nogenlunde sådan her. Da jeg bankede på væggen, hvor den skulle hænge. Det bliver bare så godt, tænkte jeg. Det kan det ikke holde til. Jeg får så den her kollega til at komme og hjælpe mig. Jeg siger, det går simpelthen aldrig det her. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal ligesom få løst den opgave her. Hvis jeg står med den her tavle her, vi tager den, så er der en kant nedover. Man kan lige løfte den op. Den står op i den rigtige højde, så den kan stå på en kant hen langs væggen i den højde her.
Så den mangler kun lige sådan et stykke der. Så viser det sig så, at de huller, der er foran, man skal spænde fast i, der kan man lige sætte en prik ved hver hul. Sådan lige op over tavlen. Så jeg behøver ikke engang måle for at ramme de rigtige huller. Jeg kan bare sætte en prik lige over tavlen, over hullerne, og så bruger hullerne. Så løfter vi den op og sætter den på. Og når så hænger der, tænker jeg, så kan vi bore igennem de huller, der er nede under, og så behøver vi ikke måle, vi har et vatterplads med. Det kommer til at gå så godt. Jeg bliver bare helt rolig. Det bliver så godt, det her. Nu kan jeg klare opgaven. Jeg tænker, det er lige før, jeg kan fortælle om Jesus. Altså, jeg er bare faldet så meget tro. Når man kommer til det punkt, hvor det hele det ser ud, som om det går godt. Hvad sker der så? Jamen, så kommer nogle af de her kontorfolk hen og kigger. De skal da lige se, hvad det er, der foregår der. Og så bliver jeg rigtig nervøs igen. Fordi nu har jeg tilskuer på. Jeg har sagt lige en ting, der er måske, at man skal lave noget. Men nu står der to kontorfolk, de står sådan. Ja. Og nikker der. Fordi de vil gerne se, at vi gør det ordentligt. Og jeg bliver rigtig nervøs faktisk igen. Jeg kommer til at svede og alt muligt. Fordi jeg er faktisk lidt bekymret om, hvad de synes om mig. Og hvad de synes om tavlen, og om den sidder rigtigt og sådan noget. Og der er også en, der er lige henne, står sådan, kig på en, de skruer, jeg skulle lige. Det er en gummiring der, den sidder vist ikke helt rigtigt. Og det er jo simpelthen, det er lige der små ting der. Men det gik jo sådan, at tavlen den kom til at hænge ordentligt. Og de her tilskuere, vi havde, de var også godt tilfreds. Altså, der var ikke noget i vejen, men jeg var bare rigtig, rigtig nervøs, da jeg skulle gøre det her. Så er der en lille pointe med den historie her. Vi skal ikke være nervøse, når vi går ud i Guds opgave. Når vi viser Jesus til andre i ord eller gerninger, så skal vi huske, vi har jo ret. Sandheden er på vores side. Vi står og fortæller om noget, der er sandt. Det kan ikke være forkert. Det er rigtigt. Du skal ikke overbevise andre om, at Jesus findes. Du skal bare fortælle om det. Du skal ikke stå og slå dem i hovedet, indtil de tror på det. Du skal bare fortælle om det. Gud han skal nok bruge netop dig til at gøre en forskel. Den næste den er så lidt svær. Jeg har en råd mere her. Og der skal du høre. Din tilkortkommenhed, alle de fejl, du nogensinde har lavet, de skal ikke forhindre dig i at fortælle om Jesus. Det er Satan, der står og trykker lidt på en knap der. Du kan nemt fortælle om Jesus. Det er ikke så svært, som det lyder til. Så det er rigtig godt. Så tænker jeg, er der nogen af jer, der ved, hvordan man deler sin tro med andre? Ja, hænderne de flyver i vejret. Gustav, hvad siger du dernede? Du fortæller bare om Jesus. Hvad siger du, Christian? Har du godt råd til at fortælle om Jesus? Ja. Ja. Hvad siger du, Danny? Vidnesbyrd. Hvad siger du, hvordan fortæller man om Jesus? Ja. Jeg sad og bladrede lidt i min bibel, og så kom jeg til et sted, som det er en overskrift. Den her hedder Livet til Guds velbehag. Det er fra Hebræerbrevet 13:1-20. Og vi tager lige, jeg læser lige op her. Lad broderkærligheden være ved, og glem ikke gæstfriheden. For ved at være gæstfri har nogen udenfor. For ved at være gæstfri har nogen uden selv at vide det haft engle som gæster. Husk på dem, der er i fangenskab, som om I var deres medfanger, og på dem, der mishandles, så sandt som I også selv har en krop. Ægteskabet skal holdes i ære af alle. Ægtesengen skal være ubesmittet, for Gud vil dømme utugtige og ægteskabsbrydere. Lad ikke kærlighed til penge bestemme jeres adfærd, men stil jer tilfreds med det, I har. For Gud har selv sagt, jeg lader dig ikke i stikken og svigter dig ikke. Derfor kan vi formodentlig sige, Herren er min hjælper, jeg skal ikke frygte. Hvad kan et menneske gøre mig? Tænk på jeres ledere, som har talt Guds ord til jer. Betragt udfaldet af deres livsforløb og efterlign deres tro. Jesus Kristus er den samme i går og i dag og til evig tid. Lad jer ikke føre på afveje af alle mulige fremmede lærdomme, for det er godt, at hjertet styrkes af nåden og ikke af en bestemt slags mad, som aldrig har gavnet dem, der har lagt vægt på det. Vi har et alder, som de, der gør tjeneste ved åbenbaringsteltet, ikke har ret til at få føde fra, for kroppen er de dyr, hvis blod var som synd og forbringes ind i helligdommen af ypperste præsten, brændes op uden for lejren. Og derfor var det også uden for byporten, Jesus led for det hele, for at hellige folket med sit eget blod. Lad os da gå ud til ham, uden for lejren og bære hans forhåndelse.
For her er vi ikke en by, der består, men vi søger frem til den, der skal komme. Lad os bestandigt ved ham bringe Gud tak offer. Det vil sige frugten af læber, som bekender hans navn. Glem ikke godgørenhed og gavmildhed. Det er den slags offer, Gud finder vel ved her i. Så den sidste del lyder. Adlyd jeres ledere og ret jer efter dem, for de våger over jeres sjæle, da de ved, at de skal stå til regnskab. Da dem kunne gøre det med glæde og ikke med suk, for det ville være ulykkeligt for jer. Bed for os, for vi er overbevist om, at vi har en god samvittighed, da vi i et og alt har viljen til at handle rigtigt. Især beder jeg om denne forbind, for at I så meget hurtigere kan få mig tilbage. Slutningen der. Måtte fredens Gud, der førte foran en store hyrde, hvor Herre Jesus op fra de døde med en evig pagtsblod, sætte jer i stand til alt godt, så I gør hans vilje, i det han selv udvirker i os, hvad der er ham velbehageligt ved Jesus Kristus. Ham tilhører æren i evighedernes evigheder. Amen. Så lad os lige tage nogle af dem, bare for sjov skyld. Lad broderkærligheden vare ved. Vi skal blive ved med at være der for hinanden. Vi er et legeme i Jesus. Og jeg ved godt, det ikke er nemt. Fordi nogle gange så skal I have med sådan nogen som mig at gøre. Og hvis der er nogen, der elsker mig, så burde der være nogen, der elsker jer. Hvad er et eksempel på broderkærlighed? Det var det, han sagde. Hvis der er nogen, der elsker mig. Hvad er et eksempel på broderkærlighed? For eksempel, tak fordi, at der var nogen, der ville lave brunch i dag. Det er dig, Hanne. Tak for brunch i dag. Vi skal huske at være der for hinanden. Glem ikke gæstfriheden. Eller altså, lad os lige høre, hvad er et eksempel på broderkærlighed? Hvad siger du, Ove? Kan du komme med et eksempel? Ja, er det hvis man har problemer, og så ikke hjælpe en? Ja, det er rigtigt. Er det kun for brødrene? Ja, det her det er mest for brødrene. Brødre i troen. Og søstrene. Søstrene laver kaffe. Det er også. Det er søsterkærlighed. Ja. Glem ikke gæstfriheden. Vi skal være åbne ved vores hjem og vores liv for andre. Hvis du selv ønsker tid sammen med andre, må du åbne op, for at andre også kan bruge tid med dig. Nu tænker du, jamen jeg er da altid klar til at få gæster. Men måske taler Gud til dig omkring andre ting i dit liv. Ikke i dit hus, men måske dine følelser eller hverdagens materielle ting. Hvad er et eksempel på gæstfrihed? Hvad er et eksempel på gæstfrihed? Astrid? Ja. Hvad er et eksempel på gæstfrihed? Ja, inviterer nogen til kaffe eller til mad. Ja, hvad siger du? At kunne tilsidesætte sig selv for andres behov. Amen. For at gå på kaffe. Også det, ja. Kaffe. Husk på den. Ja. Husk på den i fangenskab og på dem, som mishandlet. Her kan der være både mennesker i fængsel eller fanget mod deres vilje, men det kan også være mennesker, som er fanget af deres tanker og vaner. Hvad er et eksempel på fangetagen og mishandling? Når konen slår en. Har du så hårdt? Pi, hvad er et eksempel på fangetagen og mishandling? Er det noget, du kan komme i tanke om? Vi skal hjælpe flygtninge, for eksempel. Hun ikke får noget at spise til fangetaget, når hun bliver lukket ind på værelset og ikke mod noget. Fangetaget, ja. Lad ikke kærlighed til penge bestemme jeres adfærd. Lad være med at gå efter ting, som ikke er inden for Guds vilje, blot for at få flere penge. Lad ikke ønsket om flere penge ændre den måde, du gør tingene på. For eksempel så kan man godt gå på kompromis, når man vil et eller andet. Det er der, hvor man altid går på kompromis. Lad ikke det, at du har lidt eller mange penge, påvirke dit valg igennem livet. Hvad er et eksempel på kærlighed til penge, som bestemmer din adfærd? Nogen, der kan komme på noget der. Et eksempel på, hvad siger du, Karina? Et eksempel på, at kærlighed til penge, som bestemmer din adfærd. Kan du komme i tanke om noget? Eller så har jeg en. Jeg stod en gang på markedet og skulle sende t-shirts for min mor og hendes mand på det tidspunkt. Og det kom jeg rigtig godt ind i. Så den fik hele armen.
den her t-shirt, den kan min søster bare rigtig godt lide. Den, og den her farve her, den er bare så god til dig, og så videre, og så videre. Jeg har ikke nogen søstre, det ved jeg godt. Men jeg var bare klar. Da jeg først fik solgt en, så gled alle holdningerne. Så skal jeg lige love for, så fandt jeg både på søstre og på, hvad jeg synes om og ikke synes om. Jeg skulle bare snakke med de her mennesker her. Så der kan man godt sådan lige glemme, at man ikke skal lyve, og glemme, at man skal holde nogle værdier. Det næste punkt, det var godgørenhed og gavmildhed. Vers 15 i Hebræerbrevet, der stod, lad os bestandigt ved ham bringe Gud tak offer. Det vil sige, frugten af læber, som bekender hans navn. Og glem ikke godgørenhed og gavmildhed. Det er den slags offer, Gud finder velbehag i. Vi kan altid dele tro ved at bekende Guds ord med vores læber, men også gennem godgørenhed og gavmildhed. Man kan, som vi snakker med Karina, man kan for eksempel invitere den her hjemløs på mad, for eksempel, hvis det er. Du kan gøre noget for din nabo og dele det, du har. Alle de her ting her, der står i det her skriftsted her, livet til Guds velbehag, det er i Hebræerbrevet 13:1-20. Det tænker jeg, at du kan tage med ud, når du skal ud og fortælle om Jesus, eller når du skal ud og gøre nogle gerninger. Du behøver ikke at fortælle om Jesus med ord. Du kan også gøre det med gerninger. Du kan bage en kage til din nabo, for eksempel. Eller ikke engang nej, men nej, man kan gøre forskel. Jeg har haft en oplevelse med det der med at være sammen med, hvor de sagde, jeg kunne mærke, du er kristen. Du mærker noget specielt over mig. Ja. Og de spurgte mig selv. Jamen det er rigtigt. Du kan ikke gøre noget. Nej. Bare det, du er der. Bare det, du er der. Ja. Det er rigtigt. Jeg har opprøvet den en gang på arbejde, hvor der kom ind forbi, så sagde han, du er simpelthen det, og han ved godt, du er simpelthen den flinkeste menneske, jeg nogensinde har kendt, siger han så til mig. Jeg var sådan lige, det er nok ikke helt rigtigt, Morten, sagde jeg til ham. Men vi kan gøre en forskel bare ved at være der, hvor vi er. Det sidste, der står, det er, måtte fredens Gud, der fører forhåndens store hyrde, hvor Herre Jesus op fra de døde med en evig paksblod, sætte jer i stand til alt godt, så I gør hans vilje i det, han selv udvirker i os, hvad der er ham velbehageligt ved Jesus Kristus. Ham tilhører æren i evighedernes evigheder. Amen. Og det er, når vi går ud og gør, fortæller om Gud. Det står i missionsbefalingen. Vi skal ud og gøre Gud kendt, fortæller om ham. Så gør vi det til hans velbehag. Og det er ham, der udvirker det i os. Vi gør ikke noget selv. Så det er ikke engang så svært. Jeg kan komme med et sidste eksempel her, før jeg slutter. Jeg sagde ikke noget, men min tilstedeværelse var sådan set nok, fordi de ved godt, at ude på arbejde er kristen. Så vi sidder og snakker hen omkring bord. Så er der en, der læser Metro Express et billede, hvor der står, der er sådan et for sjov billede, hvor så er du frelst bag på en bil? Og så er der en, der siger, han vil i hvert fald ikke være frelst. Og talen den går lidt, jeg kan godt se, at de skæver lidt til mig, hvornår jeg sådan lige har tænkt mig at sige et eller andet. Men jeg gør det faktisk ikke, fordi jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg skal sige. Mine tanker, de er sådan helt, de er et helt andet sted omkring det der med at være frelst, at jeg kan ikke forstå det der. Man kan sige, det var et sted, jeg fejlede måske. Jeg ved det ikke. Jeg har tænkt over virkelig de sidste par dage, om jeg skulle have sagt noget, eller om jeg skal hive ham til side, der sagde, jeg vil ikke være frelst, og forklare ham lidt om, hvad det er, fordi det er ikke så slemt. Men der klinger bare nogle ting ved det ord, som ikke kristne har lagt på det. Måske har vi også selv været med til det, men det kan man så sige. Men der klinger nogle ting til, som er negative ved at være frelst, som jeg gerne vil fortælle om. Det passer altså ikke. Altså, så, men at jeg var der, de skævede alle til mig og tænkte, nu får vi snart ballade, tænkte de. Men jeg sagde ikke noget, men jeg ved ikke helt. Det kan vi så snakke om bagefter. Om jeg har fejlet, om jeg skulle have sagt noget, eller om jeg ikke skulle have sagt noget. Men vi skal gå ud og gøre en forskel. Vi skal ud og være noget for nogen. Det var sådan set dagens budskab. Vi skal gå med villighedens sko. Vi skal være kampberedte. Jeg havde en sidste ting op. Nej, jeg bliver lige ved i 2 sekunder. Hvor mange børn herinde går til noget? Går til noget bare. Hvad går du til? Spejder. Er det svært for dig? Anne, hvad går du til? Jeg går til hygge og kreativ. Er du god til det? Er du god til at være kreativ? Nej, jeg
Er du, hvad går du til? Kor og fodbold. Kor og fodbold? Ej, det er, er det svært? Nej. Når du nu kommer på banen til fodbold, hvor svært er det så for dig? Det kan være lidt svært, men ikke så svært. Nej, du spiller bare fodbold, ja. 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 Sådan skal det også være, når vi, altså, vi skal være for en børn. Vi skal bare kaste os ud i det. Hvor svært kan det være at fortælle om Jesus? Vi skal bare ud og gå efter bolden. Og så... Ja, det kan man så godt gøre, men så kan man holde en pause for det. Men det er en... du er jo ikke... Du kan sige, at du kommer på banen for at spille fodbold. Du er ikke du behøver ikke en invitation først. Du har fået den. Du er meldt ind til fodbold. Du er meldt til spejder. Du er meldt til gymnastik. Du er allerede inde i det her forløb her. Så du kan bare gøre det. Når du kommer over til spejder, så er det nemt at være spejder. Hvad vil du sige, Levi? Nej, jeg går... Jo, jeg går til... Ja. Hvad siger du, Samuel? Du går fra A til B. Og hvad er det så? Jeg får et sted til et andet. Nå, ja, det er rigtigt. Men der ligger noget i, at det er naturligt at dele Guds ord. Der ligger noget i, at det er Gud, han har lagt noget i os, og vi vil gerne hjælpe Gud med at få det bredt ud. Så når vi nu slutter her, og vi skal have en lille sang her lige om lidt, Elisabeth... Så tænk på, at du er inviteret. Vi har en, jeg har været spejderformand. Vi holdt møde. Der kom absolut ingen. Der kom en. Vi sad fem i bestyrelsen, og der kom en forælder ud af de her otte børn. Hun følte sig lidt presset den aften, vil jeg godt sige. Men du behøver ikke at være inviteret til at gøre Guds ord. Og hvis du føler, at du skal være det, så er du allerede inviteret. For Gud, han har gjort det for dig. Amen. Amen.